Du er fattig at være fattig, mand. Kræfter mig ikke noget at leve for. Stinker af pis og ikke noget blad. Lyk opdatering af GTA, mand. Det er ordentligt vildt. Ja, men jeg spiller sådan ikke rigtig GTA. Er du bøsse, eller hvad? Nej, jeg kan bare ikke sådan godt. Jeg synes, det påvirker en af alt muligt. Det kan faktisk skade din hjerne. Hold din kæft, det er fucking krist. Nej, det er rigtigt. Kom her. Jamen, hvad skal vi? Du kan ikke sådan en ven, der ikke spiller GTA. Du bare til grin. Kom med dig. Okay. Jeg kan ikke komme der, mand. Han er bare til grin. Han spiller ikke engang GTA. Du får nogle penge. Hvad fuck tror du selv? Tjek dig. Gå i bad med dig, mand. Jeg har jo ikke noget bad. Ikke tjud. Jeg tænker, jeg ikke har nogle penge, mand. Aha, okay. Bombastic. Må ikke få nogle penge? Nå, men jeg har desværre ikke min punkt med i dag, så du kan desværre ikke få nogen. Du må gerne få nogen i morgen, men der er heller ikke min punkt med. Og så kan det også helt bare være lige meget at gå med dig. Det gør jeg også. Træt af det her fattigdom. Jeg går hjem og holder fest, mand. Woo! Fest i aften! Woo! Venner igen! Yeah, it's the party in the house! Du skal stoppe din ikke også pis, og ikke noget bad. Back med det der lort der. Det virker ikke. Så er der fest, mand! Skal vi ikke bare gå hen og